Hver dag forsøger tusindvis af almindelige mennesker verden over at tjene penge på aktiv børshandel, også kaldet daytrading. En del er så succesfulde, at de kan leve det liv i økonomisk frihed, som mange går og drømmer om. Rigtig mange indser dog, at det kan være ret vanskeligt og forvirrende at komme i gang. Nettet er fyldt med information, og det kan være svært at finde ud af, hvad man skal fokusere på for at lykkes. Derfor har vi på daytrader.dk skabt et online kursus, som vi kalder Kickstart din daytrading. Det er et forløb for alle, der gerne vil i gang med daytrading, og i forløbet fokuserer vi på alt det vigtigste, du skal vide som ny trader. Det, som faktisk har betydning i praksis. Under forløbet får du indsigt i flere kraftfulde strategier og lærer dig alle de vigtigste værktøjer og funktioner til daytrading. Kurset gennemgår konkret og pædagogisk, hvordan du handler, og vi har stor fokus på ansvarsfuld risikohåndtering, så din konto kan overleve i lang tid og forhåbentlig også vækste over tid. Målet er, at du kan møde markedet med størst mulig kontrol og selvtillid, så du med tiden kan få det liv, du drømmer om.